det ikke sjovt, Jacob? Du styrer dem begge to. Bang, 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 bang! Jeg tænkte, det er, at de skal tage kanaler på den. Det skal man lave et løb. Prøv at se de to røde. Ja. Jeg kører hver rundt af dig. Martin, Mepstone! Pas på! Hallo, man kan styre tre. Hallo på alle. Martin, hvad så værd? Martin, alle på lidt. Prøv at komme herud med det. Kom herud med det. Sæt det op, hvad er det min? Det er min. Den her. Jeg kan vide det. Den her. Løs Mars-figur. Så sætter vi den der. Prøv at sætte din der, Martin. Den her. Og så prøv at lade være med at trykke på. Jeg vil tænke. Martin, det er sådan der til mig. Er der ikke en, Er du klar, Martin? Okay, Martin, kan du Trippel. Du styrer dem alle tre. Fuck dog med dem. Martin. Jeg lægger det her. Konstruktiv! Kom tilbage! Jeg styrer tre røde i gang. Prøv lige at holde stille. Hvad gør vi egentlig, hvis Vi giver Martin lyd igen. Hvad er det ved? Så! Der er noget, Sådan der. så får I min. Og fisker Hey, hummer. gå, tror du også, at det på det der? Din er til psykolog. Gå, tror du, jeg det på? Det er Jacob. Prøv at se, den ene holder stille, den ene holder stille. Hey, jeg styrer min igen. Jeg styrer min. Kom så ind i gang. Gå, tror du, jeg det på det der? Nej, det er tæt på hinanden. Det tager man styrer. Hey, Jacob, tror du, jeg det på det der? Elkænden går. Gå! Jeg lader dig på det der. Nok fra min. Hvad vil du være på? Hey, styrer du, styrer med det! Hey, prøv det vent. Der er lige at tænke over. Det er pænt fejl at køre over her. Ja, de tænkte jo også. Hvorfor har jeg taget mine ud? Det er det. Prøv lige at finde min. Hvor er det meget sådan? Hvor er min henne? Det er min der. Måske. Jeg tager hovedet ned af den. Her. Jeg vil bare lige have. Det burde næsten finde en måde at markere dem bedre, så du ved, hvad det er til. Okay, det er min, der skal Martin. Jeg vil trykke på noget. Kun ham den røde side, han skal sidde sådan her. Men Jeg kan ikke få mig han skal sidde sådan her. Sådan. Han sidder med benene her. Ind under her med hovedet. Min vender sådan. Sådan der. Så har vi en, der kan. Jakob, hvordan vender din kanon? Det kan man ikke køre over der. Aldrig over den kloak der, fordi så skal tælle til. Mig. Herover i stedet for. Ja, det skal ind på YouTube. Martin! Ja. Prøv ned med trapperne. Ej! Okay. Prøv at trippe nogle gange med for ned. Det var godt. Hey, stop det der! Hvem vil køre med det? Det er min. Jeg kan køre ned og tage om, fordi den er så klar. Nej! Nej! Lol. Go, Jacob. Så skal den hedde Warhawk Special. Næsten. Men prøv at gøre det op ved det der. Kør nu noget. Sig noget. Ja, kom så Lars. Okay. Drenge, jeg ved, hvordan meget bedre med det.
Prøv ned ad rutsjebanen. Åh! Rutsjebanen. Ja! Rutsjebanen. Op med den. Nå, det er rutsjebanen. Hold da kæft. Det er old vikinger her. Det hedder jeg på det jo. Okay. Nej, det kan den ikke. Nej, det er fordi, det er fordi, de går så tæt på jer. Nej, de skal ikke tæt på jer, de gør. Så går de til knæet. Jeg har måske oppe ved taget eller sådan noget. Så er det godt, ikke Orm? Heroppe. Ja. Så kører den ned. Han kan altid købe en ny. Nej, det kan jeg ikke. Det kan ikke. Se, han gik da ikke smart. Nej, jeg tror måske, han skal vaske. Jeg skal få lidt. Den er lidt smag af, den ryger lidt. Ryger den? Vil den ikke gøre det rigtigt? Jo, det er den jo faktisk. Jeg så jo faktisk måske gå ind i den. Ja. Hvad andre ting har du at gøre? Jeg skal køre ned ad trappen herover. Okay. Så vent lidt, så kører jeg lige derhen. Okay. Ej. Nå. Sygt. Way. Har du flere ting? Det var så den tur. For den? Ja. Okay.